Da skal vi ikke bare starte. Jo, bare starte. Fucking læst spiller, mand. Fuck, det er godt der. Freja, så også. Ja. Fuck, er goddag. Okay, James, han har set mig. Games der, mand. Hvad fanden laver jeg? No, James. Navigation. Okay. Let's go! Jeg var nede i Alpen. På vej over til Upper Engine. Jeg er i storage lige nu. Jeg er nede sammen med Jeppo. Jeg er i security. Eller jeg er nede i Low Engine. Lige været security. Hvor var ledet hen, sagde du? Navigation. Navigation, ja, okay. Altså, jeg tror godt, jeg kan clear vandglas. Det er jeg i hvert fald rimelig sikker på. Han sted i hvert fald har lavet enten download eller upload i NAV. Eller ikke NAV, undskyld, admin. Du kan ikke lave download eller upload. Nej, men jeg kan ikke huske, om det er upload eller upload. Jeg har uploadet. Var det upload lavet? Ja. Nogle gange skal du jo uploade et andet sted, jo. Nej. Nej, du skal altid. Alt, det er altid et andet sted, du downloader, og så kan du upload i admin. Ja. Ja, det er selvfølgelig. Jeg har uploadet i cafeteria. Okay. Jeg kan sige så meget, jeg har slet ikke været over navigation. Jeg var først, jeg var i comms nu, så... Det er heller ikke, jeg har klaret alle mine tasker over i venstre side. Min er sådan spredt over det hele. Altså, jeg har ikke set nogen, og jeg er sådan, altså, jeg er jo nede i admin, men... Altså, jeg har ikke set nogen. Bare lavet min tasker. Der er slet ikke, der er slet ikke, der fandt ledet, det var goddag, eller goddag. Ja, det var mig. Okay. Og der er ikke nogen, der har, altså, kun dig derovre lige nu, eller hvad? Jeg har ikke set nogen. Du har ikke set nogen gå fra stedet, eller komme nogen steder, vel? Ikke rigtig meget. Jeg har ikke set en eneste. Okay. Og der er... Ja. Okay. Du startede over til venstre, goddag. Ja. Var der nogen, der kan se hans bar gået op, mens han har lavet noget? Jeg tror ikke, der er nogen, der er taskbars timis ud over Zulul. Zulul han også vist af og med alt. Virkelig. Ja. Men er det ikke bare en skipper, for der er ikke nogen, der har set noget? Er det skipper eller hvad? Det bliver nødt til. Ja, der er ikke nogen, der har en fucking clue om, hvad der sker. Nej. Det er sådan lidt... Kinda så sådan. I'm brown. Jo. Not racism. Nej, hvis han ikke har set nogen derovre i hvert fald. Han har mange gange over i reaktor, men han gjorde det ikke, så jeg ved ikke. Det er også det, han var derovre helt alene, så kunne jeg godt være selv på det. Giv mig lige 2 sekunder, jeg er lige ved at choke på ned. Okay. Var det lækkert? Voldsomt. Nej. Hvem er det, jeg skal have dræbt? Det er julemænd, der snakker. Der er 3 mænd der. Fuck.
tage fart på. Hvorhenne? Du er muted. Jeg vidste ikke, jeg var muted. Electric. Jeg skulle lige på vejen i Electric, og så lukker dørene sgu for snuden på mig. Jeg kan clear pink for det her kælde. Jeg ved ikke, hvad var det, der var ude foran Electric og lige skulle ind? Lige til det var mig. Jeg var lige smuttet ind, og så jeg, at Gul ligger død. Og jeg ved ikke, om du kan se, at jeg lige var gået ind, men nej, der var ingen, der løb ind der. Hvem er det, der snakker lige nu? Freja er min mor. Hvem er det? Det er Smokke. Hvid. Okay. Så du bliver lukket foran dørene, og så går Goddag ind. Så du ham gå derind? Nej, det er ikke. 7 måneder. Okay. Hvordan går det, Jax? Det går godt. Hvem er dig, fyr? Hvor jeg kom fra? Ja, altså hvor du kom fra. Ja, jeg kom fra admin, så gik jeg ned i storage, så gik jeg hen til Electric, og så gik jeg op, og så lige da jeg gik op, så lukkede døren. Reporter han, det ved jeg. Jeg ved ikke, han dræber bare ikke nogen, mand. Okay. Reporter var. Du lige foran døren. Så jeg føler det godt, det kunne være en self-report, men true. Men hvem er det, der var inde i Jax, du stod inde i camp, skal ikke det? Jo. Hvem var du sammen med derinde? Det var mig. Jeg var der i hvert fald også. Okay. Og jeg mener også, Sniff var der. Sniff? Han er ligesom død. Ja, det var også. Det var ham, der var død i Electric. Men, ja. men hvor gik I hen efter, I forlod camps? Du var, hvem var det? Jeg gik lower engine, og så skulle jeg ind i Electric, fordi jeg har 2 træster. Og så lukker døren og får smuden af mig, så der report. Og så bliver jeg okay. Det kan jo sagtens være, at der er en, der har taget vinden, og så bare lige har lukket dørene, da jeg nåede at komme ind. Ja, det må være en, der næsten har ventet ind fra enten Midbay, eller Jamen, jeg løb forbi Midbay og står oppe i cafeteriet i gang med at lave wiring. Der er ikke nogen deroppe lige nu, nemlig. Så nej, men det kan være en, der har ventet derfra, og så ind i Electric. Og jeg tror nok. Kan man sige. Jeg tror, det er en god dag. Ja, jeg våger altså også. Men er vi ikke jo... Jeg våger da god dag. Eller god dag. Jeg har skippet. Jack skipper. Kindness også, du. Kindness også. Jamen altså, han ville blive bare ind og fandt lidt. Jeg tror ikke, at det var ham. Det tror jeg sgu heller ikke. Men der er bare nogen, der glemmer at vote, as always, man. Det er mega fedt, at folk lige får noget at bruge en vote-knap. True. I Sudoku, hvis der bliver lavet dobbeltkill nu. Ja, så det var jo. Nej på. Hvad er problemet? Hvad så? Vi fik bare nej på. Nu er vi 4 tilbage. Vi skal ikke vote nu. Hvorfor ikke hende? Hvem var det, der var nede med så mig nede i Electric? Vi fik rigtigt. Der er ikke et. Der vi fik rigtigt. Det gjorde vi. Ja. Okay. Så, hvem er det, der hvem er der nede i Electric med mig? Så gennemfører task, så vi færdige. Ja. Hvem er det, der er nede i Electric med mig? Jeg var Electric med nøje. Okay, Vandglas, ham var kind of sus på, fordi han gik først ind i Midbay, så gik han ud, og så gik han ind. Det var dig, der gik først, jeg fulgte bare efter dig. Jamen, var det Jeppe, der var sammen med mig, eller hvad? Nej, jeg var oppe sammen med julemanden nu, der reportede, eller der troede. Så Vandglas, eller hvad? Ja, det var bare okay. Okay. Altså, Vandglas kunne have dræbt mig, hvis det var. Ja, og du kunne også have dræbt mig. Altså, julemanden, du gik op sammen med mig, fordi jeg lavede wires op i toppen af cafeteriet. Der gik du sammen med mig. Ja, hvor gik jeg så hen? Hvor gik jeg så hen bagefter? Så gik du ned af, så slukkede lys, og gjorde det? Nej, det gjorde jeg ikke, det gjorde jeg ikke. Hvor gik du hen? Det er dig, Jeppe. Nej, det er ikke mig. Lige snart jeg var færdig med wiring, så gik jeg over og lavede, så gik jeg over til Midbay på vandklasse, jeg var kind af. Okay, men det, altså hvad? Du sidder og fumler rundt i det, dude. Ej, det er 100p Jeppe, mand. 100p Jeppe. 100p, det er ikke mig. Bare altså, der er ikke nogen, der kan vouch på dig, du siger, jeg går den mærke, du går en anden altså, vej. Altså, jeg står sammen med dig op på knappen. Hvad hedder det? Vandglas, skal du vouch for julemanden? Det så skal så have dræbt dig, inden du trykker på knappen. Ikke 100, men nej, jeg har altså, løbet rundt vouch for hinanden. Vi kan ikke vouch 100% for hinanden. Nej, altså, nej, selvfølgelig kan ikke vouch 100%, men altså det var min sidste task, derfor valgte jeg at bare følge dig. Og så da lyset slukkede, så gik jeg opad mod knappen igen. Hvor mange task mangler i hver person? Jeg har 0. Jeg mangler heller ikke nogen, så er det et spøgelse, der mangler. Jeg mangler en. Nå, okay. Og hvad er det for en? Det er wiring. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg tror, det er storage, jeg mangler. Jeg har lige lavet den op af cafeteria. Den er hurtig. Ja. Skal vi bare gå efter at lave den færdig?
Ja, vi skal ikke bruge nogen her. Du skal være 100p sikker på. Ja, det er, det er nærmest os. Ja, boy. Hvor er du på dig selv? Åh, boy. Nice. Jeg er en poster, gutter. Er kun en taske mangler, eller hvad? Ja tak. Ja tak. Ja tak. Jax. Fuck dig, Jax. Var det Jax? Ja. Åh, yeah. Det var godt, vi ikke votede så. Goddag, du er fandme også det mest bepega teammate, mand. Fucking self-reporter to gange og dræber ikke nogen, mand. Altså, hvad fuck er det for noget? Jeg får altid mongol teammate. Han dræbte mig. Jeg synes, han var god.